helvede, mand. Hvad fanden har du spist? Jeg spiste til forret, der var sådan en lille terrin med lidt svampe, suppe nede i, og så sådan en lækker gudedej. Og efter forretten, så var det sådan suppe der, stygt, så det der. fik jeg så... Ja, jo, det var sådan en lakseterrin, sådan i, som hovedret, ja. Og så var der sådan lidt, der var sådan ligesom en trekant, sådan en lag kartoffel og lidt grænsende kartoffel. Ej, jeg går lige ud. Jeg kan være helt ærlig, så tror jeg faktisk, det er noget med den der sherry, jeg havde her. Men altså... Ses i morgen.